Altså den følelse, jeg havde, da vi havde været i Palæstina, den var virkelig fantastisk. Den kunne jeg godt tænke mig at få igen. Imagine that every day, every morning, a soldiers come and invade your houses. Israel-Palæstina er et af verdens brandpunkter, og som verdensborger så tog vi derned for at udvide vores horisont og mærke konflikten på egen krop. At være afsted med efterskolen, det var nok sådan plusset ved at være afsted. Fordi man kendte alle sammen hinanden, og man var sådan ret trygge ved hinanden. This land and this land used to be Palestinian. If any Palestinian cross this fence and the Israeli catch him in the other side, he will get 6 months in jail for only crossing this road. Familie bliver afskåret fra sin egen familie, eller familie bliver sådan klippet over på en måde af sådan nogle sikkerhedsveje, og de kan ikke komme om på den anden side. Og det er sådan, man kan slet ikke forestille sig, hvordan det vil være. Så det er nok noget af det, der har gjort størst indtryk for mig. Står vi her ved muren. Det er helt vildt. Altså, den er simpelthen så høj. Den afskærer bare folk fra det, der tidligere var deres hjem. This field is surrounded with 5 settlements. So today we are planting this field to also help protect the land here. Jeg synes helt klart, vi gjorde en forskel. I hvert fald med vores oliventræsprojekt. Ja. Det synes jeg var det fedeste ved at være dernede. Det var, at man sådan følte, at man gjorde en fysisk forskel. At man ligesom var med til at forhindre bosætterne i at lave flere bosættelser på palæstinensisk. Det er rigtig svært med en løsning på konflikten, for som sagt, så er der ikke rigtig nogen, der tror på fred længere. Det er jo sådan, de er vokset op, altså palæstinenserne er vokset op med at hade israelerne, og israelerne er vokset op med at hade palæstinenserne. Jeg kom også hjem til mine forældre, og var sådan, jeg kunne slet ikke holde kæft. Altså, jeg snakkede hele tiden, og det var, jeg tror, jeg gentog mig selv virkelig mange gange, men det havde simpelthen bare været så intenst, og man havde oplevet så meget, at man bare slet ikke kunne holde mund om det.